Hej med jer, Maria, Sigge, Selma, Mr. Spikeland. Og velkommen tilbage til den her forlystelsespark, og nu skal vi til det igen. I skal nu lege gemmeleg i den her kæmpe store og helt tomme forlystelsespark. Selma og Mr. Spikeland, I skal tælle til 100. Maria og Sigge, I skal gemme jer. Legen starter nu. Pumpebyttet! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vores serie, Alt er tilladt, handler blandt andet om, at man bruger sine evner fra gaming ude i virkeligheden. Så nu vil vi se, om de to hold kan bruge deres evner fra gaming. Jeg ved ikke, hvor jeg løber hen. For når man gamer, så gemmer man sig også på fjenden. Eller man leder efter en fjende, som gemmer sig. Det er derfor, vi leger gemmeleg i virkeligheden. Jeg skal gemme mig i sindssygt sted. Kom nu. Det er endelig blevet vores tur til at gemme os. Jeg skal finde et skraldespand. 66, 67, 68. Jeg prøver at gemme mig her. Jeg lukker døren. Prøv at se, hvad jeg tager med. Camouflage net. Hvis ikke begge deltagerne er blevet fundet inden for en time, så har vi Mr. Spyplan og Selma tabt. 100! Vores plan er, efter vi har talt til 100. Okay, vi ses! Vi ses, held og lykke! Bare løb! Tror I nogensinde, at nogen i verdenshistorien finder mig nu? Jeg sidder herinde. Gennemstedet 10 ud af 10. Og jeg kan se ud. Vi har kun en time. Jeg kører. Sikker? Der er nogen lige nu. Kunne der ikke godt sidde en her? Der var ikke nogen. Jeg skal vinde. Og jeg er så forberedt, så jeg har selvfølgelig taget toiletpapir med. Jeg keder mig. Jeg skifter over til de andres kanaler og spørger dem, hvad fanden de laver. Hallo? Hallo? Hvem taler jeg med? Du taler med Sigge. Okay, hvor du vil, at du går ind på den her linje. Prøv at det, fordi jeg keder mig. I kan ikke finde mig jo nu. Jeg ligger lige her. Udover at jeg har lavet den her sygeplan her, så har jeg også aftalt med en, at de skal klæde sig ud i sådan en kæmpe kostyme og aflede Spyplant og Selma. Send maskotten ind. Maskotten går der. Nej. Ej, Selma kommer nu. Der kommer et menneske der, der er klædt ud. Så ser jeg en tiger. Det er 100% Maria. Maria, der var den! Okay, det var ikke Maria. Heller aldrig. Lige meget. Okay, så er der kommet sms. Kære deltagere, der er nu gået et kvarter. Det betyder, at området, som man må gemme sig indenfor, bliver mindre. Hilsen alle os fra alt og til. Jeg er lige i udkanten. Jeg er stadigvæk inde i zonen. Jeg har fundet en tiger af en art, der løber rundt, skifter. Undskyld mig, Alice. Må jeg lige prikke dig på skulderen lige 2 sekunder? Så. Kan jeg lige tage den her af? Du hedder tilfældigvis ikke Sigge eller Maria, vel? Du lige af med den der. Undskyld, jeg forstyrrer. Det er bare fordi, jeg skulle finde en, der hedder Sigge. Du siger lige til, hvis du ser nogen, ikke? Jeg kan høre dem. Det er svært med de her kort, synes jeg faktisk. Imens gemmelejen er i gang, så vil vi gerne fortælle om vores serie Alt er tilladt. Det er en helt ny serie, hvor vi spiller med i. Yeah! Der er kun et liv tilbage. Yeah! Find serien på DRTV. Hun står lige udenfor. Jeg tror, vi går rigtigt. Jeg tror faktisk, vi skal den her vej. Jeg er godt nok stadig meget stille. Der er heller ikke nogen. Ej, der er gået kvarter. Det betyder, at området, som man må gemme sig indenfor, bliver endnu mindre. Jeg er uden for zonen. Jeg ligger vitterligt inde i en busk, og jeg er stadigvæk inde i zonen. Jeg kan se Morgan. Morgan er lige derovre. Oh. Jeg så Maria. Hun er herovre. Hvor skal jeg hen? Maria! Jeg tror, han har set mig. Jeg har fundet dig, Maria! Nej, jeg blev fundet. Han så mig. Okay, Maria hun er altså fundet nu. Nu mangler vi kun at finde Sigge. Der er kommet ny sms. Området bliver mindre for sidste gang. Der er et kvarter tilbage af lejen. Oh shit. Nu kommer jeg, Sigge. Han har måske skiftet plads, og det betyder, at vi er nødt til at lede det samme sted, vi allerede har ledt en gang. Nu er der kun 5 minutter tilbage. Han er her ikke. Jeg står vitterligt lige på kanten til zonen. Jeg har stillet mig i John nu. Morgan, hvad gør vi? Jeg aner simpelthen ikke, hvor han er. Jeg er inde i det der blå hus. Der er 1 minut tilbage. Har du været herovre? Jamen, det ved okay, jeg ikke. Løber jeg den herovre. Ja, han har ryggen, så han er der ikke. 10, okay. 9, 8, hvad skal vi gøre? 7, 6, har du været deroppe? 5, jeg har været alle steder. 4, 3, 2, 1. Det var det. Yes! Hvor var med, ikke lige kom nu? Det er mega ærgerligt, det er mega nederen. Super øv at tabe. Vi håber, I kunne lide den her video. Hvis I gerne vil se mere til os, så skal I gå ind og se serien Alt er tilladt. I kan finde den her på DRTV ved at klikke lige der.